vi som ofte sidder mange timer på cyklen, er det vigtigt at styrke din lænd og din ryg. Jeg vil nu vise dig to øvelser, hvorpå du kan styrke den og sørge for at holde den stærk og smidig. Den første vil du ligge på maven her, måske samle hænderne under panden og løfte op, til du ligger på din navle. Anden øvelse kommer du op på alle fire og laver diagonale løft. Sørg for at spænde op i din core. Sørg for at holde din ryg lige. Og så løfter du diagonalt og ned igen. Sørg for at spænde godt op i hele kroppen.